Kamp. Nu skal vi have en episk kamp imellem Alex, Pan Perez og Ali G. Vi behøver ikke at tage hjelm på, det er op til jer selv. Bare lige komme ud med dem en gang så. Vi må godt slå på dem, der ligger nede også. Jeg kan få lov til at tage mig om, at de røde handsker på. Man skal stå op i rækken, man skal ikke ligge ned. Kom så, Alex! Det bestemmer de også. Vi kan tage det. Hvad er det? Jeg skal lige tage mig om det. Ham med det sorte hår, eller ham der? Det er begge to de sorte hår. Der er en gøjle her. Jeg tager her om til det. Go, Ali! Kom så ned, kom ned, kom ned! Vi går og gør det. Vi går til tænket. Så vi er på klokken. Hej! Er det så min tur? Yes, Alex, så er det op. Nu er det Alex og Martin. Alex. Alex, du må hellere tage hjelm på. Ali, du skal stå op og bokse, du skal ikke lægge noget. Lad den lige komme op, Martin. Ja. Svær sportsmand. Kom så, Ali! Ali G! Kom så, Ali! Giv ham hele armen. Ali, du skal ikke tabe bokseren, kan du for helvede. Spænd dig ved dig, Ali. Kom nu, Martin. Rejs dig op. Wow. Der kommer I lidt for langt ned. Kom nu, Ali. Giv ham nu en højre. Kan du finde ud af, hvad højre hånd er? Ali, man ligger så ikke ned. Rejs dig nu op, Ali. Det er faktisk temmelig hårdt. Ja, det er det faktisk, når man bare ligger og tæsker Ali. Hvad er det? Det er mig, der tabte. Er jeg klar, Bjørn?